Avanzolo er et bærbart system til undertryksbehandling af sår. Avanzolo er en engangspumpe, designet til at levere sikker og effektiv undertryksbehandling af sår i op til 14 dage, uden at gå på kompromis. Vores Avanzolo-system inkluderer absorberende bandager med SafeTac silikoneteknologi i forskellige størrelser, sårfiler af polyuretanskum, filmbandage med SafeTac silikoneteknologi, en lille bærbar batteridrevet pumpe med en engangsbeholder på 50 ml og dobbeltlumen slange med CFM-teknologi. CFM står for Controlled Fluid Management. Det er en kombination af en kontrolleret luftstrøm, en absorberende bandage og en beholder. Dette gør Avanzolo-systemet i stand til at levere et ensartet reguleret undertryk på minus 125 mm kviksølv til sårområdet i hele behandlingsperioden, samtidig med at eksudatet transporteres fra sår til bandagen og beholderen. Avanzolo er indiceret til brug på både lukket kirurgiske snit og åbne sår, hvor undertryksbehandling vil fremme en hurtigere sårheling, give forbedret patientmobilitet og reducere infektion i operationssåret. Avanzolo håndterer udfordringer ved at den er egnet til en bred vifte af sår og kan, når den bruges korrekt, hjælpe dig med at undgå omkostninger ved en postoperativ infektion og dermed forlænget behandling. Forenkle en ellers avanceret terapi. Dels ved at give en effektiv væskehåndtering med en kombination af en flerlagsbandage og en beholder, og dels ved at reducere påvirkningen af patientens daglige aktiviteter. Behandlinger sigter mod at minimere patientens smerte og ubehag og samtidig øge uafhængigheden. Hvis du ønsker mere information om vores Avanzolo, så kan du gå ind på vores hjemmeside www.avanzolo.dk.